er Lasse. Velkommen til en præsentation omkring udviklingen i den danske udenrigspolitik. Sæt dig tilbage og nyd det. Ja, og til at starte med, det hele startede i 1864, hvor vi gik fra en stor stat til en småstat, da vi tabte Slesvig-Holsten til Tyskland. Det er det nuværende Tyskland. I 1914 til 1915, Sjælle. Ja, så havde vi jo neutralitetspolitik under 1. verdenskrig. I 1939 var der ikke angrebspagt med Tyskland. Altså vi tilpassede de store magterne, så ja, det var såkaldt tilpasningspolitik. Den 19. januar 1940, okay, det var mig, det tager den forfra igen. Ja, der er udtalt Stauning om, at her Folketinget beslutter at udtale sig, at man fra alle sider i den danske folk er enige om, at landets neutralitet skal opretholdes, og de midler, der rådes over, om noget fornøden, skal anvendes til at hævde og værne rigets fred og uafhængighed. Ja. Den 19. april 1940, der forsøgte vi så at imødegå den her tyske trussel gennem diplomati, men det slog sig fejl, og Tyskland besætter så Danmark, trods den ikke-angrebspolitikken, vi også førte førhen. I 1945 til 1989 havde vi en alliance, hvor vi så Sovjetunionen som en fjern trussel, og i 1945 blev vi så også medlem af FN. Konflikten fra 1948 til 1949 omhandlede medlemskabet af NATO, nordisk eller neutralitet. Hedtoft argumenterer for neutralitetspolitikken og udtaler, at vi har klart sagt, at vi vil fastholde, og vi kun ønsker fred og frihed for os selv og fred og frihed for verden. Og det siger han så i en tale om behovet for neutralitetspolitikken og tanker fra den mulske system. I 1949 blev vi så medlem af NATO, og i 1972 blev vi så medlem af EF, altså det europæiske fællesskab. Ja. 1989 til den dag nu, så har aktivismen i dansk krig sammen med USA har gået meget aktivt ind i f.eks. Mellemøsten. Forklaringen på den politik og det idémæssige aspekt er at sprede demokrati og sikkerhed sammen med USA og sikre fremtid i krig. Det er også meget den her USA's i verden. Hvad hedder det? Yes. Og 1982 til 1988, der har vi den her fodnotepolitik, og fra 2001 til nu, så er det militariseret aktivisme, altså vi går med militær magt og går i krig og går aktivt ind mod terror og fjern trusler og krigsførsel, altså vi går aktivt ind i Mellemøsten igen for eksempel. Vi går det udenom FN, her skal alle være enige om indtog, og i dag måske på vej ind i en ny krig, måske en nær trussel. Altså vi ser den her konflikt mellem USA og Rusland, og det bygger op, og mange mener nu, at vi er på vej ind i en kold krig. Så alt i alt, der kan vi ligesom... Er vi færdige? Er det færdigt? Der kan vi konkludere, at Danmarks udenrigspolitik har udviklet sig i løbet af verdens historie. Det giver jo god mening. Og man kan se, at når politikken i verden ændres, så begynder strukturerne i den danske udenrigspolitik også at ændre sig med det, hvilket nok hænger sammen med, at vi jo gik der tilbage, som der blev nævnt i 64, fra at være en stor stat til en småstat, så vi tilpasser os også lidt de strukturer i verden. Ja, vores udenrigspolitik, den tilpasser sig hele verden. Den vil altid være justerbar, og den vil altid ændre sig i løbet af tiden. Tak for i dag.